På talrige opfordringer for vores gæster er vi her på Meet nu klar med årets nytårsmenu. Som appetizer hjemmerøget krondyrsfilet med urtepesto, parmesan og friteret kapers. Forretten består af rørt krabbesalat med rejer på bund af avocado, agurk, tomat, løg og urter. Til hovedretten vælger du selv, hvilken udskæring du ønsker, og hertil serveres fyldte svampe, græskarpuré, pommes anna, rodfrugtchips og pebersauce. Til dessert skal I have lys og mørk chokolademus, omegnet af bær, crumble af marings og nødder. Nytårsaftens dag står jeg og vores andre dygtige kokke klar til at vejlede dig i, hvordan du får anrettet din mad og stegt eller grillet dit kød helt perfekt.